Hej alle sammen, og velkommen til i dags video. Det her vi er nye, og vores YouTube-kanal hedder De Tre Syltede Agurker. Ja, det ved I godt, dit bitch over. Noah! Han hedder Noah. Han er 8 år. Han går i 3. C, og han spiller fodbold. Og så har spiller også Fortnite, spurgt. bitch. Så har vi også dig. Hvad hedder du? Jeg hedder Valdemar. Han hedder Valdemar. Han er 8 år, og han går i 2. klasse, mand. Og hvilken hobby går du til? Hobby. Hvad går du til? Lollipop. Går du til fodbold? Ja, mand. Jeg hedder Isabella. Isabella. Jeg er 11 år, og jeg går i 5. klasse. Jeg har ikke nogen hobbyer, men jeg skal snart til starte til badminton. Eller volleyball. Hvilket så bliver virkelig spændende. Men altså, jeg har sådan lidt autisme af ADHD, på grund af sådan, jeg kan ikke rigtig sidde stille med hvilken ben. Så det var i dags video. Vi introducerer bare hinanden lige i dag. Og så laver vi sjove videoer, og selvfølgelig den. Du skal ikke mute. Så selvfølgelig, så kommer vi til at lave sjove videoer ind på den her kanal. Og det begynder vi bare fra nu. Hej!